Det er ved at være udgivelsen af 151, som jeg optager, og jeg tænker selvfølgelig, at vi skal have åbnet noget. Jeg har hørt, at pullratesen er en lille bitte smule hårdere. Så vidt jeg har set og hørt, så er der et altart per tredje ETB, hvilket virker lidt tungt. Så jeg tænker, at i den video her, der åbner vi altså 151, indtil vi rammer et altart. Der er lidt rodet herude i vores bæreste lokale, fordi vi har så latterligt mange pre-orders. Jeg tror måske, det er det største sæt, jeg har været ude for at blive udgivet, mens jeg har kørt forretning. Det bliver helt crazy. Hvis I har pullet noget vildt, så skriv ned i kommentaren, hvad I har pullet, og smid et like på videoen, og så lad os finde nogle gode ETB'er, vi kan åbne. Vi ser, om den her kasse ville kunne indebære noget lækkert. Lad os se. Lukas, kaster lige en kniv til dig. Ja, det var ikke så godt. Se, her der har vi en hel case med ETB'er. Vi skal vælge de helt rigtige. Det syge er, at jeg faktisk har hørt, at der er sådan lidt semi-god packs i det sæt her. Det vil sige, at man kan få pakker, hvor jeg tænker lige, vi kan få et billede op på skærmen her, men hvor man faktisk kan få en hel evolution line i altart i en pakke. Det vil sige, at man kan få Charmander, Charmeleon og Charizard altart i en pakke. Jeg kender ikke til pull rates, jeg tænker, det er umenneskeligt sjældent, men lad os gå efter det. Om ikke andet, så åbner vi i hvert fald indtil, at vi har en altart. Jeg tænker faktisk bare, skal vi ikke bare starte med at tage tre ETB'er op, og så i og med, at det burde være pull raten på en altart, og så prøver vi at åbne det til hjælp det. En lille smule nøj det her. Nøj, nøj, nøj. Nøj, nøj, nøj. Nøj, nøj. Nøj, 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 nøj. Nøj, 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 nøj. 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 Nøj, den gik. 3 ETB'er, lad os sætte os ned og drikke lidt monner og åbne noget 151. Kæft, jeg har glædet mig, mand. Alright, lad os tage hul på den første Elite Trainer Box her. Ej, det sagde jeg bare ikke. Lukas, hvis du vil se nogle 151 kort, så er jeg ved at tage hul her. Godt, som et hvert andet special set, så kommer der ikke som sådan løs boosterpakker. Det vil sige, der kommer ikke boosterbokse, som dem vi har stående lige der. Der kom til gengæld sådan nogle booster bundles, men dem kunne Pokémon eller distributøren ikke finde ud af at producere nok af. Så det bliver ligesom det plejer at være med ETB'er for at få pakkerne. Vi havde udsolgt på, vi har været nødt til at annullere 100 ordre på booster bundles, fordi vi fik så lidt i forhold til, hvad vi egentlig havde bestilt. Så det bliver som det plejer med Elite Trainer Boxe, ligesom det var med Crown Sinister, som det var med andre produkter. Jeg prøver at tage hul her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Og så det her, det er altså promokortet. Det kan jeg virkelig, virkelig godt lide. Det kunne være nice, hvis det var en del af sættet, som det var på japansk, men på engelsk er det altså blevet til et promokort. Og lige meget hvad, så er det et virkelig, virkelig flot promokort. Jeg er fan. Kan vi ikke bare lige få taget hul på resten af ETB'erne og lige få lagt alle vores 27 pakker her? Så må vi da ramme et altart, tænker jeg. Og hvis ikke, så tager vi bare hul på noget mere. Alright, så vi har 27 styk 151 pakker. Og så har vi selvfølgelig et hæfte. Okay, de kan ikke stå så mange samlet. Sådan. Så har vi selvfølgelig et hæfte, som vi plejer. Det første, man lige lægger mærke til her, det er, at hæftet er lavet af papir. Det er måske både billigere, tænker jeg, og så måske også bedre for miljøet. I don't know. I det her hæfte kan vi altså se nogle af chase-kortene. Og til dem, der ikke er helt sikre på, hvad 151 er, så står 151. Først og fremmest 151 er et voldsomt random sætnavn, men det er det, det hedder på japansk. Og det indikerer faktisk bare, at det kun er de originale 151 Pokémon'er fra første generation af Pokémon, man kan trække. Man kan trække i det her sæt. Så det er jo basically lige noget for nogen på min alder. Jeg tror også, det er noget, altså, som jeg kan føle det, så er børnene også mest vilde med generation 1 Pokémon. Altså Mew, Gengar, Charizard. Så det her, det er altså noget af det mest hyped, fordi det kun er generation 1 Pokémon. Vi har noget Mew-værk, og så har vi noget, som vi virkelig har savnet meget. Det var lidt en ting i Pokémon Black and White, hvor det er den samme illustrator, der har tegnet alle udviklingerne af Pokémon. Så her der er det altså Arita, der har tegnet både Abraham, Kadabra, og Alakazam. Og endnu mere, det her Abra-kort minder lidt om det første Abra-kort fra base-sættet faktisk. Der sidder Abra bare op af det træ, der er i baggrunden. Så der er så mange fede easter eggs i det sæt her. Der er mange vilde kort, mand. Vi har selvfølgelig Charizard, Blastoise, Venusaur, som var sådan de originale starter-pokémoner. Så lad os lige bladre om til de sidste sider her, som jo altid er det mest spændende. Vi har et rigtig flot Mew-kort. Her begynder det altså at ligne noget. Prøv at se her. Bulbasaur, Ivysaur, som så bliver til Venusaur, som ikke er på den side her, men som også er tegnet den samme. Charmander, Charmeleon, Squirtle, Wartortle. Squirtle er faktisk ikke min yndlingsstarter fra generation 1. Det er faktisk Bulbasaur, men jeg må sige, at Squirtle-kortene, Wartortle-kortene og Blastoise-kortene er nok min yndlings alle starter-kortene i det sæt her. Jeg synes, de er sindssygt fede. Vi har et rigtig, rigtig fedt med Pikachu-kort her, og så har vi nogle full art-kort. Det synes jeg jo er lidt kedeligt, men lad os gå om til Altart-kortene her. Der har vi masser. Vi har Venusaur EX Altart, Charizard EX Altart, Blastoise EX Altart, Alakazam EX Altart, faktisk også en af mine yndlings
Zapdos EX Aldar, den er vanvittig, Zapdosen, synes jeg. Så har vi Erika, den er stunket helt på japansk, fordi de kan godt lide, når der er damer på kort. Så har vi en, det er så ikke Bosses Order, men det er Giovanni, som er Team Rocket Bossen. Undskyld, hvis jeg er lidt haste, det kan jeg ikke lige gøre noget ved. Det her Mew guldkort, det kommer faktisk som et metalkort i UVC'en, som udkommer 6. oktober. Kan også forudbestilles ind på hjemmesiden. Vi har en guld Switch, og vi har et guld Energy kort. Hvad skal vi sige, vores Chase kort er? Vores Chase kort er selvfølgelig en af dem her. Altså ærligt, jeg synes faktisk Zapdos er, nu må jeg kigge på den. Hold kæft, den er fed, mand. Det er faktisk måske mit Chase kort. Det er nok ikke det mest værdifulde, men det er måske mit Chase kort. Og selvfølgelig Mew guld. Alle starterne er også nice. Lad os komme i gang og snakke første pakke. Føles lækre at åbne de her pakker. Lad os starte på en Drowsy. Jeg har en Bulbasaur. Fuck, den er flot, mand. Dratini. En Growlithe. En Golduck. Pinsir. Man får sådan helt Hidden Fates vibe, faktisk. Det her, man gør. Bills Transfer. En Reverse Parasect. Reverse Wartort. Åh, de er flotte, mand, de her starter. Åh. Og en Hollow Flareon. Nice. Det var første pakke. Vi fik ikke noget Aldart i første. Det havde jeg heller ikke forventet at sige. Men vi får, tror jeg, stadigvæk Hollow i alle pakker og to Reverses. Hvor vi starter på en Rhyhorn. En Magikarp. Oddish. En Mane. En Lapras. En Cycling Road. En Scyther. Reverse Dayu. Reverse Bellsprout. Og en Hollow Beedrill. Beedrill er bare, det er bare stadigvæk, i base det var det også noget af det mest wack, man kunne trække. Den skal være der. Ellers er det ikke 151. Sådan er det. Vi starter på en Jigglypuff. Så har vi en Staryu, en Charmander. Charmander-kortet er jo også lavet sådan, det er ligesom om, at det er sådan en viderefortolkning af base-set-kortet, hvor den er ved at sætte ild til græsset. Så her, der går den bare væk fra det græs, den satte ild til på base-set-kortet. Fuck, det er godt tænkt, mand. Og meget bedre tegnet end base-set-kortet, hvis man spørger mig. En Spearow. Så har vi en Hitmonchan. Fuck, de er flotte, de her kort. Seeking. Butterfree. Så har vi en Reverse Goldeen. En Reverse Victory Bell. Jeg tror, Aldarten ville ligge her på det andet Reverse spot, faktisk. Hvis der var et Aldart i. Og en Hollow Dodrio. Tre pakker. Ikke nogen hits endnu. Jeg havde godt hørt, at hitsene ville være lidt rough, men det er måske også lidt det, som Pokémon Community hungrer lidt efter. Det er som om, det måske har været lidt for nemt at få puls i de tre første Scarlet Violet sets. Så måske er det meget nice, at det bliver lidt hårdt igen. Det tror jeg er godt for eftermarkedet i hvert fald. Folk skal føle, at deres kort stadig er noget værd. Jeg har en Golbat. En Leftovers. Ej, det var... hvad fanden var det, den gjorde? Kunne man putte den i spillet? Kunne man putte den på sin Pokémon, og så healede den lidt i en kamp eller et eller andet, føler jeg. En Persian. Reverse Venomoth. Oj, vi har vores første art rare. Det blev en Charmeleon. Nice, man. Det er en af de helt gode. Og et af de kort, man kan sætte sammen. Så det vil sige, at Charmanderen er hernede. Sidder nede på jorden her. Så sidder Charmeleon herop. Og så herop, der vil Charizard flyve. Den vil jeg rigtig gerne vise. Og så har vi en Hollow Raichu. Lad os hoppe ind i den næste pakke. Vi har en Meow. En Execute. En Clefairy. En Machop. Charmeleon. Parasect. En Giovanni's Charisma. Squirt. Det er så vanvittigt flot, det Squirtle-kort her, mand. Det ser godt ud, mand. Dratini Reverse og en Hollow Mewtwo. Tegnet er den samme, som tegnet Mewtwo ved Union-kortet. Super, super nice kunstner. Han også tegner lidt One Piece-kort. Hehe. Hold kæft, hvor bliver det her set populært, kan man bare mærke. Ej, det er fedt at åbne. Magikarp, Oddish, Mok, Daisy's Help. Hvorfor kan jeg ikke huske Daisy fra Gen 1? I don't know. Vi har en Reverse Magnemite, lavet ud af Modellervox. Så har vi en Reverse Weezing og en Hollow Ditto. Ja, godt nok lidt rough putter rates, det var. Det må man nok sige. Jeg har folk ret i Porygon, Electabuzz, Koffing, Tangela, Cloyster, Nidorino. Vi har en Reverse Dewgong. Den sender jeg til Jan. En Reverse Tentacruel og vores første Full Art, et Alakazam EX Full Art kort. Så det er kind of a pull. Jeg er jo ikke kæmpe fan af Full Art kort. Jeg synes, det er daunt at lave sådan et 3D-genereret billede med grimme outlines. Altså, de er sjældne, nonetheless, men det er jo alt art kort, vi gerne vil have. Vi vil have kunst, ikke det her. En. Ui, der er noget her, tror jeg. Ej, man kan også godt blive snydt af de her borders, fordi der altid er hollow i, som har hollow ude i kanterne. Men lad os prøve at se. En Rapidash, en Arena, Raticate, tegnet af Soso, som også har lavet nogle One Piece kort. En Reverse Geodude, en Reverse Ligatong,
og en EX, Wigglytuff EX. Sygt nok, vi skulle igennem så mange pakker for at ramme den første EX. Det er sgu meget bedre end V-kort, det bliver jeg nødt til at sige. Jeg ved godt, der er mange, der begynder at savne V-kort nu, hvor vi er gået væk fra det. Jeg synes fandme, det her er bedre end V-kort. Og jeg vil også lige skynde mig at sige, at folk havde et V-kort, da det så var det, der var over det hele. Og nu savner man det, fordi der er kommet EX, men jeg synes virkelig, det er det. Ui, og så er der faktisk lige noget andet, der var her. Et Cosmos Hollow Energy. Det er sgu meget fedt. Det er nemt at... Ui, der er en swirl. Nice. Åh, det er sådan mega. Og det er ikke ligesom de der... hvad skal man sige? De nyere Cosmos-kort. Det ligner faktisk den gamle sådan Neo Cosmos Hollow med de swirls her. Det ser fandme nice ud. Har vi fået flere af dem, eller hvad? Jo, der var fandme et her også. Lightning i Cosmos Foil. Okay, dem får man nogle stykker af. Nice. Cool. Lad os hoppe ind i den næste pakke. Starter på en Grimer. En Psyduck. Ekans. Den er meget grineren tegnet. Jeg vil lige prøve at se, om vi kan udtale det navn her. Kiduma Hadai. Fuck, jeg kan ikke. Yowarakai. Det var en Ekans. En Cubone. En Energy Sticker. Kingler. Rhydon. Reverse Raticate til min Sosa-samling. Nice. Reverse Gloom. Og en Hollow Articuno. Som I kan se, så har vi efterhånden åbnet, hvad der svarer til en ETB nu. Og det har sgu ikke været de vanvittige putte. Vi har fået et art rare, vi har fået et full art, men vi har altså stadig kramt til alt art. Så det er altså lidt, er lidt lang vej til de alt art. Men jeg kan se, der er et guldkort her. Skal vi så ikke bare satse på, at det ikke er et energy-kort, og at det ikke er en trainer, men at det er immune. Så tager jeg alt tilbage, jeg har sagt. Snorlax. Åh, det er flot. Reverse Slowbro til min Slowbro-samling. Nice. Oi! Ja! Lukas, det var Mew. Sygt, mand. Oh. Fuck, det er flot. Jeg tror, der er et EX bagved her. Crazy pack, mand. Okay, sygt nok. Så, okay, så kan jeg ikke brokke mig. Men jeg tror lige, jeg bliver nødt til at lige tælle, hvor mange pakker vi har åbnet. Fordi jeg tror, vi kun... Wow, en pack, mand. Et guldkort, Zapdos EX og et Cosmos Energy. Det ser crazy ud, mand. Fuck, det var en syg pakke. 6, 7, 8, 9, 10. Så det var første pakke i anden ETB, vi åbnede der. I hele den første ETB var der ikke rigtig noget. Prøv lige se her, common kortene. Man får sådan, synes jeg, mega Hidden Fates vibes. Der er en Paris, der er en Voltorb, yeah. Der er en Krabby, yeah. Nidorina, Raticate. Det er sådan Irikas, yeah. En mega Hidden Fates. So-so samling, eller undskyld, Slowpoke samling. Reverse Kabuto, en Beedrill, en Nidorain. Af handkøn. Og Abraham, ja, hvor den sidder op ad træet på base-set-kortet, ikke? Ja, så den er lige brygget. Den teleporterer sig. Ja, åh, ja. Nå, det er ikke engang teleport, den har, men ja. Diglett, Drowsy, Sandslash, Nidorino, Golduck. Skal lige have en art rare i den her også? Det fik vi ikke. Næste pack, en Sandslash. Du skal også lige se Charmander-kortet, det ser fucking godt ud. Og en modellervoks Magneton, Nidoqueen, Victreebel, Jokari. Hitmonlee, altså virkelig nogle fede artworks, og Machamp. Hvis de havde været rigtig drengrøv, så havde de lige kommet et first edition symbol på den her. Ja, det havde været sjovt. Fuck, så havde de haft humor. Næste pakke. Skal vi lige finde en Charmander til Lukas? Han står lige bag mig her og kigger lidt på en Bulbasaur. Jeg elsker det her Bulbasaur. Fuck, hvor er det flot, mand. Åh, oh, elsker Bulbasaur. So-so samling, eller Slowpoke samling. Gensier, Little Transfer, Golbat. Ja, den er mega fed. Reverse Butterfree, Reverse Bill, og en Hollow Chance. Alright, første kort i denne her pakke, det var faktisk også et So-So, som jeg har overset. Men det er jo så både So-So, der er tegnet. Ja, Rattata og Raticate. Der er en Squirtle, den er også fucking flot, mand. Fuck nogle farver. Ligatunk, Venonat, Big Air Balloon, Primeape, Fero, Goldeen, Cubone, og en Articuno. Geodude, Staryu. Der var den, prøv lige at se. Den er fed. Der er den sat ild til det græs. I base-sættet, der sætter den ild til græs. Det her, der går den væk fra det græs, og sætter ild til. Det er sjovt. Det er grineren. Det er ret sjovt. Hero, Leftovers. Er der ikke andet her? Det er også Rita, der har tegnet. Nej, det er det ikke. Rita har tegnet Abra-linjen. Ja, okay. Parasect, Spiro og Electro. Kom nu! Nej, det er virkelig tough pull rates. Ja, det er det virkelig. Så det bliver svært at få en barn til sæt den gang. Ja, altså sættet er ikke så... Okay, så får 165 alligevel. Så er det faktisk ret stort. Det er ret stort. ja. Men der er, ja, der er ikke så mange aldarts og guldkort. Der er sådan noget 5 aldarts og 3 guldkort eller sådan noget. Så svært bliver det heller ikke, tror jeg. Det er den samme igen. What? Vi har trukket den samme to gange. Ja, det er fandme rigged. Og en Arbok EX. Ja, den er faktisk sygt fed. Jamen, double banger once again. Men vi har stadig ikke ramt et altart, så hvis jeg... Altså, vi begynder at løbe tør for pakker, og jeg åbner indtil der bliver ramt et altart. Det har jeg lovet. Hvad er det, altart er der? Venusaur,
Charizard, Blastoise, Zapdos eller Kazam. Det tror jeg er dem. Er det det? Ja. Jeg kan ikke huske, om der er en mere. Venonat Reverse, Gyarados og en Marowak. Nu er vi inde i den sidste ETB, gutter, hvor vi starter på en Krabby, en Sandshrew, en sød Seal, Dadoo, Wartortle. Spiller bare godt med den Squirtle der, en Hypno. Der har vi Aritza, der har tegnet Abra. Poliwag. Og et Hollow Wild. Det er sådan, man får næsten, uden at det helt sure at sige det, sådan Champions Path vibes. Hvor der bare var, nej, det er meget federe at åbne en Champions Path, men der var bare altid et Hollow kort. Altså, man kunne åbne en hel ETB uden noget som helst andet end Hollow kort. Det har jeg dog ikke prøvet med det endnu. Charmeleon, der har sat ild til hele lortet. Ja, mega machine. Zubat reverse. Skal vi ikke lige bede om en Charizard her? Nej, det blev en Arbok med. Dark, eller det ved jeg ikke. Seal. Du, Tentacool, Rattata, en Executor, en Rigged Band, Graveler, kom så, Snake, Ivysaur, som er fucking flot til gengæld, og en Jinx, Water-type, eller Ice ting. Ja, ny EX, det kan også noget, vi har stadig ikke åbnet en Starter EX faktisk, måske vi har et eller andet her, en Eevee, en Stone Fossil, Weedle, Zubat, Hitmonchan, Sea King, Butterfree, Graveler, der har vi Dalter. Ui, nu er vi chase-kort, mand! Fuck, hvor er den flot! Er den ikke fucking flot? Jo, det er fucking pænt. For satan gutter, jamen, så behøver vi ikke åbne mere. Så må I bare smide en kommentar, hvis I vil se mere af det her, vi åbner. Åh, hvor crazy! Som sagt, jeg tænker ikke, at altså, Charizarden og Blastoise og sådan noget, det bliver nok røvdyre kontra den her. Jeg håber lidt, at den her også får noget efterspørgsel, for jeg synes, at fandme noget med det flot kort. Sindssygt! Vi ramte et altart på 3 ETB'er, så statsene passer faktisk meget godt. Alright, vi har 5 pakker tilbage. Den skal I selvfølgelig ikke smide for. Starter på en Squirtle, Ligatong, Venonat, Pidgey, Protective Goggles, Arcanine, Tentacruel, Charmander Reverse. Ui! Fuck, den er fed, Lukas! Yeah. Mr. Mime Art Rare, den blev nødt til at se. Det er ham der Okachekke, der også har tegnet Hoothoot Trainer Gallery og Jinx Trainer Gallery. Den er fucking flot. Fuck, den er fed! Det er næsten sådan helt real life. Ja, præcis. Den er nice. Okay, går ind i en Goldeen. Det lyder også forkert, men vi trækker en Goldeen. En Labyrinth, Cycling Road, Charmeleon, Reverse Golduck, Reverse Growlithe og en Vaporeon Hollow. Er det den første Vaporeon, jeg tror det? Det tror jeg faktisk. Stærkt så har vi trukket flere Arbok EX, end vi har spillet Vaporeon. Kunne godt lige tænke os en Starter EX. Det synes jeg faktisk er lidt tørt, at vi ikke har ramt sådan en. Pikachu. Er det første Pikachu, det her? Det føler jeg, det er. Der er også mange kort i, mand. Snorlax. Koffing Reverse. Kadabra Reverse. Ja, tegnet af Rita, som har tegnet Base of Charizard. Og en Hollow Machamp. 2 pakker tilbage, gutter. Starter på en Voltorb. Jeg tror, der er et eller andet her. Seal, Scyther, Parasect, Giovanni, Cloyster. Nej, der var ikke noget. Aerodactyl. Sidste pakke på dagens video. Husk at smide et like. Husk at trykke på abonner, hvis I vil se mere. Farfetch. Også første Farfetch. Sygt, at på 27. pakke er der stadig kort, vi ser for første gang. Det er crazy nok. Shelter, Helix Fossil, Slowpoke. Til Slowpoke-samling. Pinsir. Reverse Slowpoke fik jeg den. Yes, I did. Reverse Metapod. Og sidste pakke rammer vi et Hollow Vileplume. Yes, jamen fedt. Vi fik da lidt puls. Vi ligger lige her og ser rigtig, rigtig godt ud. Tak fordi I så med. Happy release på 151. Jeg synes, at det er hamrende sjovt at åbne. Og det er dejligt, at vi endelig har fået et set igen, som er så hype som det her. Den har de sgu gjort godt, Pokémon. Tak for at efterligne det japanske set. Det kan noget. Ses næste gang. Okay.